Lisandra Puls Nielsen, du er journalist, studerende og blogger om dit liv som særlig sensitiv på det, der hedder Sensitiv Blog. Også godmorgen og velkommen til dig, Ulla Hinge Thomsen. Du er journalist og forfatter til den her nye bog, der kommer i handlen den 5. februar, der hedder Særligt Sensitiv, Guide til det gode liv. Lisandra, vi starter med dig. Du fandt ud af, at du var særlig sensitiv for cirka 5 år siden. Hvilke udfordringer er det, du har i din hverdag ved at være særlig sensitiv? Jamen, jeg synes jo mest, at der er positive ting ved det, men der er også rigtig mange udfordringer. Blandt andet sådan noget med at være lyd og lys og lugtfølsom. Jeg kan heller ikke lide sodavand og øl, fordi jeg synes, de stikker på tungen. Også medicin kan jeg ikke så godt tåle. Da jeg var 9 år, fik jeg fandet polypper. Og der sov jeg i 2 døgn af narkosen i stedet for 2 timer, fordi jeg er meget sensitiv over for medicin også. Og så hvis jeg fryser, så bliver jeg sådan helt zombie-agtig, og bliver ikke normal, før jeg ligesom er tøet op igen. Generelt meget med larm også. Hvis jeg tager toget, eller bussen, eller biografen, så lydene, de bliver så høje nogle gange, at jeg bare bliver nødt til at have et eller andet i ørerne. Og hvis jeg så har glemt det, så er jeg lidt på den. Der var en periode, så glemte jeg det altid, når jeg var biografen, så jeg endte altid med at tage popcorn i ørerne, fordi jeg kunne bare ikke holde det der ud. Og også bliver meget lidt forskrækket. Det føles, som om jeg får hjertestop. Og så er jeg ikke sådan så meget til gyserfilm. Hvad med at være særlig sensitiv i forhold til andre mennesker? Hvordan er det der? Det har jeg også. Sådan fornemmer andres følelser meget. Det. Hvilke begrænsninger til det? Jamen altså, det er både en styrke og en fordel at kunne mærke andres følelser, men det er jo også stressende, fordi at man hele tiden har alle de der indtryk, som man skal bearbejde og tage stilling til. Når du så oplever den her særlige sensitivitet, hvordan reagerer du så? Jamen, det kommer selvfølgelig an på, om det er noget med ørerne, eller noget med. Altså, hvis jeg er lysfølsom, så er det noget med at tage nogle solbriller på. Det er lidt svært, hvis det er vinter, men så må man jo gemme sig, eller tage et eller andet over hovedet, eller igen proppe popcorn i ørerne, eller tage hjem og slappe lidt af nogle gange, hvis det er nødvendigt. Men også bare generelt indrette sit liv efter, at man ikke presser sig selv ud i nogle situationer, som trigger de der ting. Ulla, du er også særlig sensitiv. Mm-hmm. Nu har du lige hørt på, hvilke udfordringer det er, som Lisandra hun har som særlig sensitiv. Hvad tænker du, når du hører hendes historie? Jamen, jeg tænker meget, at det lyder rigtig genkendeligt. Måske ikke så meget for mig selv, fordi jeg er det ikke helt så meget fysisk, som det, du beskriver. Men fra mange af de mennesker, som jeg har talt med til min bog, så er der mange af de samme ting, der går igen. Lige den med popcorn har jeg aldrig hørt før, og det er da lidt ked af, den ville jeg godt have haft med som et godt tip, men ellers ja. Hvordan er du selv særlig sensitiv, Ulla? Mere sådan på det personlige og sådan sociale område. Andre menneskers følelser, stemninger i et rum. Konflikter, også konflikter, som jeg ikke selv er involveret i, kan påvirke mig rigtig meget. Sidder jeg for eksempel i et stort rum, hvor 2 kolleger sure på hinanden, så kan jeg godt mærke det, selvom de måske slet ikke siger noget. Og begynder de så at skændes lidt, så har jeg svært ved ligesom at holde mig ude af det følelsesmæssigt. Ikke at jeg går ind og blander mig, men at jeg sådan måske kan sidde og tænke, hvorfor siger hun nu det, og nu bliver han sur, eller hun bliver ked af det. Eller. Altså på virkelighed også andres følelser. Meget stor på og stemninger. Ja. Hvordan opdagede du, at du er særlig sensitiv? Altså, jeg har altid vidst, at jeg var mere påvirkelig end andre. Og som barn var jeg det også meget fysisk, ligesom du beskriver. Men jeg havde jo ikke rigtig begreb for det. Jeg vidste jo ikke, hvad det var at være særlig sensitiv. Det fik jeg først sådan i midten af 90'erne, da den amerikanske psykolog Elaine Aron kom frem med sine undersøgelser. Men jeg vil sige, det er måske først inden for de sidste 3 til 5 år, at jeg sådan har omfavnet det. Og synes faktisk også, at der er flere fordele ved det end ulemper. Men det er lidt en proces at finde ud af det. Nu er der så nogle forskere, der mener, at det er op imod hver 5. af os, der er særlig sensitiv. Men det er jo ikke nogen diagnose, der bliver stillet. Man kan ikke blive diagnostiseret som særlig sensitiv. Det er ikke nogen sygdom eller en lidelse. Det er nærmere et personlighedstræk. Hvis der nu sidder nogle af vores seere derude, der måske tænker, hey, jeg kunne godt være særlig sensitiv. Hvad er så de klare tegn på det? Altså det er jo især på virkelighed, det er sådan et nøgleord. Det er både fysisk og psykisk, ikke? At man ligesom tager mere ind end andre mennesker. At man kan mærke, at ting påvirker bare en mere, end de påvirker andre. Og så er der jo forskellige tests, man kan tage, sådan nogle, hvor man bare udfylder noget, hvor man siger ja og nej. Dem har jeg både med i min bog, og de findes også på nettet. Men det der med, at man oplever verden lidt mere intens end andre, og måske også har svært ved at slippe nogle ting igen, og man tænker meget over tingene, er meget eftertænksom. Igen jo også en force at have, også en gave til andre.
Ja, lad os endelig komme ind på det, fordi nu har vi hørt om lidt i forhold til de udfordringer, I har i jeres hverdag. Men som jeg også hører jer begge to sige, så er der også flere positive sider, end der er negative. Hvad er det positive ved at være særlig sensitiv, Lisandra? Jamen, jeg synes, at det gør mig til en meget sund person. Det føler jeg, fordi det er ligesom, jeg ser det lidt som sådan et meget insisterende kompas, som tvinger mig til at gå i den retning, som gør mig godt i forhold til alting i mit liv. Og jeg føler egentlig, at det min krop, det, den vil, det er egentlig det, der bygger mig op, og ikke det, der nedbryder mig. Så det er jo egentlig et meget godt kompas at have. Og jeg føler, at jeg har et rigtig dejligt liv og en rigtig dejlig hverdag. Netop fordi, at jeg bliver så god til at søge det, jeg gerne vil. Du har også, du nikker derovre. Jamen, jeg sidder og tænker, fordi du skriver jo på din blog, at du har et liv i farver, og det synes jeg bare beskriver det rigtig godt. Der er også en af mine interviewpersoner, der siger, at det er ligesom at have den store tv-pakke, uden at kunne vælge den fra. Ikke? Og det, altså, der er bare en større palette af oplevelser, hvis man passer godt på sig selv i det. Og så synes jeg, altså for mig er det der med empatien, det er rigtig vigtigt, både privat og i mit arbejde. Hvad giver det dig? Jamen, som journalist er det en rigtig god evne at have, når man skal interviewe for eksempel, at man kan mærke, hvor er der noget på spil, og hvor er der noget, som personen har lyst til at fortælle. Det bruger jeg i hvert fald rigtig meget, når jeg laver sådan store personlige interviews. Men jo også i forhold til venner og familie. Man bliver sådan lidt det følelsesmæssige barometer, for eksempel på sin familie. Ikke? Hvem har det godt? Hvem har lige brug for en ekstra hånd? Og så videre. Der er også nogen, der kan godt have lidt svært ved den følsomhed, og svært ved sådan nogle mennesker, som kan være lidt ekstra nærværende, eller lidt ekstra til stede. Oplever jeg, at der er nogle mennesker, der ikke kan kapere jer sådan særlig sensitivitet? Altså sådan i mit mest nære liv, det oplever jeg det ikke. Min kæreste er også sensitiv, for eksempel. Så det er jo bare helt vildt skønt. men sidder med popcorn i ørerne begge to. Ja, ja, og kan aflæse hinandens behov fuldstændig. Så det er bare rigtig godt. Ja. Men ja, der er der sådan mange situationer, hvor man kan mærke, jamen, at folk vil ikke lige forstå, hvis jeg går hen og viser. Fordi så virker man måske sådan lidt sart. Og så trækker man sig måske bare lidt. Ja, der er nogle mennesker, der måske vil sige, åh, de er så følsomme. Tag nu sammen, de er sarte. Jeg har lyst til at ruske gerne. Jeg tror mere, det er særligt sensitivt selv, der får de tanker og sådan skælder ud på sig selv. Og det kommer der i hvert fald slet ikke noget godt ud af. Altså, man er nødt til ligesom, at acceptere det og omfavne det. Men når det så er sagt, så synes jeg heller ikke, man skal ikke dyrke det. Altså, man skal ikke lade sig tyrannisere af sin sensitivitet. Man skal ikke sidde derhjemme og gemme sig af frygt for at blive overstimuleret. Man skal ud i verden og være i den. Og nogle gange bliver det for meget, og så må man tage en pause. Men man skal ikke sådan gemme sig væk, for det vil være synd for en selv og verden.